Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. VM-kvalifikationens kampen er så småt ved at komme i gang rundt omkring i Europa. I Slovakiet er England på besøg, og for de af jer, som har hukommelse, der lige rækker tilbage til sommeren, så kan vi huske, at vi var i gruppe sammen. Og men England har vist sig været rigtig godt kvalifikationshold de sidste par mange kvalifikationer, og knap så godt slutrundehold. Hvordan kommer de i gang den gang, tror du? Altså England, jeg tror, stilen bliver ændret nu under Allardyce. De forsøgte at spille lidt tiki-taka til sidst under Roy Hodgson. Det gik bare ikke. Nu bliver det bare resultatet i første række. Det ved med Allardyce. Sådan har han altid været, når han har været træner. Jeg tror, det bliver en forsigtig omgang. Slovakiet, som du selv nævner, har været dygtig, især på hjemmebane i de sidste par kvaler. Så jeg kan godt forestille mig, at det bliver målfattigt under 2,5 mål. Ja, jeg har også lidt fidus til slovakkerne. De slog altså Spanien på hjemmebane i den seneste EM-kvalifikation. Og selvom England, som jeg sagde, er et godt kvalifikationsår, så tror jeg, at de får det svært her i den første kamp, og slovakkerne skal have point på kontoen, hvis de skal gøre sig nogen som helst forhåbning om at komme til Rusland. Der er rigtig god værdi at spille det rene slovakiske sejr. Jeg spiller her halvgardering 1 kryds, for den synes jeg stadigvæk er godt betalt. Så går jeg i et stik modsatte retning. Jeg har fuld tillid til, at englænderne gør præcis, som de plejer, nemlig at de havner i en badeboldsgruppe i kvalifikationen, og de er rigtig gode til at slå hold i betydningsløse eller næsten betydningsløse kampe, hvorefter de så kan floppe spektakulært i de helt store turneringer. Den her gang er de havnet i gruppe med ikke bare Slovakiet, men med Skotland, Slovenien, Malta og Litauen, så det er en gruppe, der ser ud som den plejer. Jeg får næsten 2 gange pengene på, at England kan vinde. De gik igennem EM-kvalen med 10 sejre og 3 lions, og det var nu bliver alting bedre. Jeg tror, at historien gentager sig selv. England åbner med en sejr. Lidt uenighed her i studiet. Find dit favoritspil på unibet.dk.